Hej venner. Velkommen til vores anden Askmi. Yep. Ja, vi er bare gået i gang. Ja. Okay, fisk eller kød? Kød. Ja, kød. Det er dejligt. Vans vs. Converse. Converse. Yep. Hvad synes I om bloggeren Torben? Jamen, Torben han hedder normalt Tobias, men han er en rigtig, rigtig god blogger, synes jeg. Ja, han poster mange sjove ting. Ja, han gør. Han er simpelthen. Ja. Blondiner vs. brunetter. I don't give a shit. Det gør jeg fuldstændig lige meget. Jeg er ligeglad. Det er også. Levi's vs. H&M. Levi's. Ja, det vil jeg sige. Levi's har nogle fede ting. Det har H&M også. Nogle gange. De har nogle fede trøjer, faktisk. Ja. Det har de. Det er det H&M. Nej, det er det samme tøj, tror jeg. Ja, det tror jeg så ikke. Jeg tror, jeg købte den i H&M. Det skal jeg ikke samme til din bog. Okay, Instagram eller Facebook? Facebook. Ja, det vil jeg nok godt sige. Store tisse med eller små? Jeg får ikke noget, når vi snakker om dig, så det er store. Ja. Ej, men det er ikke et spørgsmål, jeg har lyst til at svare. Størrelsen? Det er ikke størrelsen, men gørelsen. Hvad synes du, kan noget gøre det med? Så kan du gøre det. Så det har jeg vel lidt med størrelsen. Ah, det er min udskyld. Ja, det er store tisse med. Hvad synes I om Fie Laversen? Jeg har mødt hende en gang. Til jeg tror, det var sommers. Der virker hun meget så. Jeg aner ikke, jeg ved godt, hvem hun er, men jeg har aldrig snakket med hende. Snapchat eller Instagram? Instagram, jeg havde også Snapchat. Det ved jeg ikke, jeg vil nok sige Snapchat. Justin Bieber eller One Direction? Justin Bieber! Ja, det må nok godt være. Er du Justin Bieber? One Direction? Ja, de har også lavet mange gode sange. Okay, Christian? Nej, du skal læse den også, så til mig. Okay, Christian, hvis du ikke fik så mange likes, som du får, hvis du nu kunne have et like, men du var vant til de 1000 likes, ville din selvtillid så falde? Nej. Ej, nej, det vil den ikke. Ellers ja. Begge to, hvad er det pinligste, der er sket for jer? Jeg husker ikke lige, om jeg kan komme i tanke om noget lige nu. Altså... Det ved jeg faktisk ikke. Nej, der er ikke sådan lige noget lige nu. Nej, men er der ikke et eller andet pinligt, jeg prøvede? Jeg ved ikke om det var pinligt, for det var jo bare mig, der så det. Så ved jeg ikke. Men folk fortæl. Nej, for jeg kan ikke sige, at vi kommer i tanke om noget. Nej, det ved vi ikke lige nu. Hvem er bedst? Justin Bieber eller Rihanna? Altså, jeg er ikke så meget for det der Rihanna-musik der. Jeg ved ikke hvorfor. Det var på et tidspunkt. Hun lavede nogle gode sange. Det har hun. Men det synes jeg er langt i siden. Jamen, så må det jo være Justin Bieber. Det må det være. Ville I svare en utrolig grim en på Facebook, hvis den grimme person skrev til jer? Selvfølgelig. Altså, jo. Ja, stort set altid. Jeg svarer højst sandsynligt altid. Ja. Ja. Beskriv jeres drømpige. Det har jeg altså gjort mange gange. Ja, meget rigtig mange gange. Så. Det gider jeg ikke til. Se de andre vil det er sjovt, de har oplevet i dag. Det er sjovt, de har oplevet i dag. Altså. Det var da du kom. Ja. Det var ikke sjovt. Det var lige tandspag. Ej, det er jo så at spise. Ja, det var faktisk rigtig sjovt. Den video der, hvor du fortæller, at du ikke er jomfru, vil du? Link til det, eller? Nej. Nej, men Frederik, du skal svare. Det var bare ikke. Fordi jeg sagde det, du ville svare. Ja, men ikke når vi snakker sammen. Ja, okay, det er jo. Hvor er det til? Hvad størrelse bruger I sko? 42. 42. Blondiner vs. brunetter, der har jeg svaret på. Hvad er det dummeste, jeg gør? Dummeste, jeg gør? Det dummeste? Det var vel nok at spørge dem sig i hovedet. Ej, det der skal ikke. Man har lavet nogle dumme ting, men det er bare svært at komme i tanke om. De så kan man for det. Det er bare lige svært at komme i tanke om noget sådan lige hurtigt. Det dummeste, jeg har gjort. Det dummeste, jeg gør med en pige. Ej, det ved jeg sgu ikke. Nej, det ved jeg ikke. Det dummeste er at klæde en pige. Så. Der var stort til at være en pige. Nå, så er det en pige. Smager hende. Jeg ved sgu ikke rigtigt. Jeg ved ikke lige, om jeg har gjort noget dumt ved en pige. Det tror jeg faktisk ikke engang, vi har. Altså. Nej. Det tror jeg ikke, jeg har. Har I søskende, hvor mange har I søskende? Jeg har kun én. Jeg har tre. Ja. Og så to papser sådan. Ha, der er masser. Og til sidst, hvad synes I om det? Jamen,
jeg godt lide ham, og jeg kan godt lide hans musik og... Ja. Yeah. Piger. Kan I bedst lide piger med langt hår eller kort hår? Jeg kan bedst lide piger med langt hår. Det kan jeg nok også. Mm-hmm. Det er nok bare det bedste. Den bedste komiker. Koste bong! Jeg kan også rigtig godt lide Mikkel Indahl. Ja, værsgo. Anders Madsen. Ja, han er en pokok. Mm. Oh, bacon vil jeg slik. Slik. Ja. Puma eller hummel? Aner det ikke. Hummel, de har nogle søde joggingbukser. Ja. Det er sådan noget andet. Og jeg ved det ikke. Det bedste februar. Christian er meget fødselsdag. Det bedste ude februar. Ja, fødselsdag, hvis du siger. Ja, han har fødselsdag, det er nok det bedste. Ja. Vinter eller sommer? Helt klart sommer. Vinter, vinter den lugter. Det lugter langt væk af bacon. Ja, det er sådan ikke dejligt. Faxe vs. cola. Eller noget helt tredje. Cola. Ja, det vil jeg nok. Coca-Cola. Det er det bedste. Hvad for en film kan I bedst lide, og hvad er den fedeste ved at spille fodbold? Den bedste film? Jeg kan godt lide Tekken. Tekken 2, jeg kan også lide Fast and Furious. Altså jeg kan lide mange film. Altså rigtig mange. Den der som vi så den quizzefilm der, den var faktisk god. Ja, nu kan jeg bare ikke sådan høre. Det kan jeg ikke lade mærke. Men den var god. Sin virke tiden. Hvad er den fedeste ved at spille fodbold? At man får rørt sig, men ja. Der er sådan en god holder i det. Men jeg spiller basket, så det kan jeg bedst lide. Ja. Kender du Martin Muller? Hvor er det? Ved jeg ikke. Nej, han kender jeg desværre ikke. Det gør jeg desværre heller ikke. Hvad synes jeg om mig? Cola vil jeg svante. Cola igen. Cola. Har jeg nogle fede skoreoplikker? Dang. Tror du kaldet første blik, eller skal gå forbi igen? Du er rundt, der er faldet ned fra himlen. Hvad fanden laver hun? Jeg plejer ikke at bruge mere på at være penge. Ja. Frederik, hvordan lever alle de damer? Ja, det er heller ikke selv dig. Hvis du lige skriver til mig i Frederik chat, så kan jeg lige lære dig en ting eller to. Det er så mærkeligt. Det sødeste i personen af dem, har skrevet til hver dag. Det aner jeg ikke. Hun er på min mor, og hun har skrevet sådan et eller andet. Ej, skat, hygger du dig? Nej, det er ikke. Ej, for hjemme starter ikke, men din mor starter med sig. Ja, men det er sådan en mor. Men, nej, men hun er stadig Camilla. Ja, ja. Det ved jeg ikke. Så, jeg ved ikke, hvad det er. Det skrev Jeppe Lagerøe. Han er juder. Ej, Jeppe, ej. Han er en sød fyr. Det er han er rigtig rar. Skud til ham forresten. Ja. Håber han hygger sig. Det håber jeg. Tjekker. Ja. Giver man brug. Ej, Jeppe han er sød, sjov. Jo, og kærlig. Stor tissemand. Ja. Åh ja. Nej, han er sgu en, han er en sød fyr. Ja. Okay. Hvad skal jeg lide på? Jeg ved jo, hvad skal jeg til for at pige, jeg kan score jer. Ej, jeg ved det ikke. Det er en god person, det er mest jo. Ja. Og så skal det også være sig selv. Og... ja. Hej, forhold til bækkerne. Åh ja. Ej, det kan jo ikke lige sige ja. Det tror jeg heller ikke, jeg har. Jeg kan godt lide det. Det er mærkeligt, Christian. Hey. Hey, Jim. Nej, men tusind tak for det. Ja, det er selv tak. Kommer I ikke til bilkammerat? Jeg ved ikke, hvor bilkammerat er. Det er sådan et ordentligt. Nej, det gør vi ikke. Hvem kan I bedst lide fra det danske fodboldhold? Altså. Det kender faktisk ikke særlig mange spillere. Jeg kan godt lide Christian Eriksen og Niklas Bent. Jeg kan ikke sådan rigtig lide. Du kan godt lide Danny Lager. Ja, Danny Lager han er nok. Det er jo de, han er den bedste nærmest. Så i Paradise Hotel, hvis jeg hvem kan I bedst lide? Jeg har set dem alle. Jeg har set rigtig mange af dem. Og jeg kan bedst lide Martin og Stolle. Martin og Rødenborg. Ja, det var jeg godt, men jeg kunne bedst lide ham. Ja, ham og Stolle. Stolle, de siger nok, det er nede på trullet. Det var nede på trullet. Det var syge. De skal have knækket. Ja, det var de mest underholdende. De var rigtig gode. Hvorfor er det en nummerplade, og der er bogstaver på den? De der spørgsmål, jeg aner virkelig,
Altså, der er mega mange spørgsmål. Det er faktisk gode spørgsmål. Ja, ja, ja. Men altså, man kan ikke svare på dem. Du tager mærke. Ja. Røvvæstpatter. Åh. Oh. Ja, jeg kan godt lide begge ting. Ja. Men som man plejer at sige, når ølen er god, er alting godt. Det kan man godt sige. Fanservice-kola. Cola. Ja. Så har vi stoppet mine spørgsmål. Giv mig et cirka-tal på, hvor mange piger, du tror, jeg har lavet gennem mit lange liv. Altså, ja, men lille Mark, altså. Jeg kender dig jo ikke så godt. Det er jeg. Så jeg kan ikke sådan lige give dig et tal. Jamen, jeg tror, det er sådan 15. 15? Ja. Det er omkring. Godt gået, Mark. Hvor mange damer har du lavet? En. Ja. Hvor mange damer har du lavet? Det ved jeg sgu ikke. 24? Okay. Ja, nej, jeg ved det ikke. Har en kæreste? Nej. Hvor gammel er I? 14. Jeg bliver snart 15. Nej. Synes du ikke, min krop er pæn? Jo, den er faktisk lige voldsom. Det synes jeg. Ketchup ved at skræmme. Ja, det er fint. Mm-hmm. Det kan begge to godt lide skræmme. Jep. Vil du ikke have en krop som mig? Jo, det er det faktisk godt. Not bad. Ja. Hvad synes I om spørger Kasper Robin Kaja? Jeg ved ikke, hvad nogen af dem er. Det? Christian, vi kender ikke dine spørgsmål, så desværre. Vi aner ikke, hvad det er. Nej. Hvorfor er du så lækker? Hvem er det til? Nej, det er fejl. Det er sådan, det er fejl. må I se jeres mave? Det er min mave. Nej, det må jeg ikke. Er du træt af de små piger, der vil se i mave? Ja. Ja. Signe, haha, er ikke bare fantastisk? Nej, Signe altså. Præcis. Coca-Cola eller Pepsi? Signe, du burde kende os. Coca-Cola. Hvor høj er I? 71, begge to. Brunette og vers, når ligner. Det er lige meget. Ej, det er sygt. Ej. Lige meget. Hvad er det største turn off med en pige? Og turn on. Det var faktisk det. Altså, det største turn off. Det er, når de ikke gør noget ved deres udseende. Og hvis de er rigtig bitchy. Nå, åh ja. Ja. Kæft, men det kan ikke bruge sådan noget. Nej. Så er de bare onde af det. Det kan ikke bruge sådan skid. Desværre. Er det største turn on? Turn on. Det er jo deres personlighed, altså. Ja. Det er det jo. Er du bare rigtig, vil du giftes? Vil du gifte, når du hører? Ah, det er nok lidt tidligere at svare på. Så. Det er en pussy, det kan jeg ikke fortælle lige nu. Hvornår har jeg sidste dag? 7. oktober. 19. februar. Hvordan skal jeres kæreste meget gerne se ud? Der er ikke sådan lige noget, hvor jeg tænker, sådan skal det se ud. Men Megan Fox? Uha. Not bad. Nej. Nej, det ved jeg ikke. Der er ikke sådan lige noget. Hvornår skal I til Lønneborg? Jeg skal ikke til Lønneborg. Jeg skal til Lønneborg. Du skal med til sommer. Okay. Hvad skal med til Lønneborg? Til sommer. Er I swag? Swag. Ej, ja. Og jeg er ikke Sarah Superman. Victor, du er Sarah Superman. Ja, også Batman. Også Batman, også Batman. Spider-Man, alle dem der. Catwoman. Sarah Superman, Victor. Hvad synes du om hinanden? Luder. Han. Ej, nej, han er sød. Det er sgu en cool video. Han er rar. Det er lige mig. Okay, godt lige. Okay, der kommer spørgsmålet. Altså, jeg er ikke noget mod heste. Jeg har selv to gående. Jeg er lidt bange for dem. Hvorfor det? Fordi de er så store og voldsomme, og det er sådan, du ved. Jeg vil ikke tage at gå ind og klappe en. Det er sådan. Altså, det er farligt, tror jeg. Hvis de sparker en ikke, så er den bare væk. Det er mærkeligt. Ej, det er sådan. Skal jeg få en hård sort? Det må du gerne. Det er sådan. Ja, altså. Ja, det må du selv. Anna, spiser jeg morgenmad? Nej. Jeg spiser altid morgenmad. Det gør jeg. Længe siden, Christian. Hvordan går det? Tak fordi du spørger. Det betyder rigtig meget. Ej, det er faktisk længe siden. Og jo, det går rigtig godt. Du ser, at jeg har fået nogle nye venner. Og hvor kommer han fra? Han kommer fra Google.
Yes. Det var alle spørgsmål, og jeg tror, at det er godt nok, at vi er færdige nu. Det tror jeg. 15 minutter. Yes. Frederik. Christian. Ansæt på Facebook, man. Ja. Jo, sikkert. Ej, vi ses. Vi ses.